bummer game test. 31 dage, 31 spil, 31 videoer. Nej, nu røg det. Det tror jeg faktisk, det er sjovt. Det er de samme ting, som vi har som sidste år, og dermed sagt, så er det også de samme ting, der sker lidt. Jeg tror også, jeg tabte øjnene sidste år. Jeg tror, jeg gjorde noget lignende. Uanset hvad, velkommen til Spooktober med Lasse og Mathias. Altså, jeg hedder ikke Lasse. Nå, nej, det er rigtigt. Lasse er syg i dag. Han har desværre fået skarlandsfeber, så i stedet så har jeg Nikolaj på besøg. Hvad er det uhyggeligste monster, det uhyggeligste filmmonster, du overhovedet kan komme i tanke om? Godzilla? Ja, jeg vil nok det overhovedet ikke det, jeg ville have sagt som det første, men du har fuldstændig ret. Selvfølgelig er det Godzilla. Den er stor. Det er fireben. Den er, har den spyder ild, skyder laser ud af øjnene. Har den dans? Har du set den nogensinde? Godzilla Safety Dance i de gamle film? Når Godzilla, når Godzilla har klaret et monster, så laver den her. Står den sådan. Det er virkelig fedt. Det er Safety Dance med Godzilla. Uanset hvad, der findes et hav af Godzilla. Men det er faktisk, gør der faktisk det? Ja, altså, det gør det. Snakker vi så gamle Amiga og SNES-ting, eller snakker vi nye ting? Både og. Altså, der har været rigtig mange Godzilla-spil i tidens løb. Der er faktisk også et enkelt til PlayStation 4, som kom i 2014. Er elendigt. Okay, men hvad har du med? Elendigt. Jeg har det eneste gode Godzilla-spil med. Godzilla Destroy All Monsters. Fra hvilken konsol? Xbox. Til original Xbox? Yes. Så now we're talking. 2005. Og det er en fighter, kæmper som Godzilla, kæmper som Mothra, kæmper som... Nej, vent, stop. Men er det Godzilla, der kæmper som Mothra? Nej, altså, jeg mener, du kan ikke Godzilla som Mothra. Nej, du kan kæmpe som Godzilla mod Mothra. Præcis, du kan spille som alle de her forskellige monster. Mothra, det er den der moth-flyvende ting, ikke? Præcis, som det ligger lidt i navnet. Okay. Præcis, men du kan også spille som Godzilla 50'er udgaven, eller Godzilla 2000, eller Godzilla 1999, der kan er sådan de forskellige kan Godzilla'erne også kæmpe mod hinanden så? Ja, det kan er de godt. Er det en 2D-fighter? Nej, det kan man det nok se en... på gameplayet, men ja, jeg kan ikke se gameplayet. Vi har ikke gameplay lige her nu, men det er ikke en... vi har det ikke. Nej, men I kan se, hvad det er, der sker lige nu. Det er ikke en 2D-fighter, det er en 3D, med sådan lidt Tekken-agtigt, men hvor du er, altså, du kæmper i byer. Og du kan kaste med bygninger, du kan samle taxaer op og helikopter og smide på folk okay. og sådan noget. Det er faktisk rigtig sjovt. Så på sådan en spook-radaren, eller rangen, eller ranglisten, eller hvad man skal kalde det. Så det her, det ligger sådan et sted, hvor det er sådan mere et uhyggeligt tema, eller? Ja, præcis. Ja. Så altså, spillet i sig selv er ikke særlig uhyggeligt, men det inkluderer uhyggelige karakterer. Ja, sådan kan man godt sige. Eller det er ikke... Ja, det er jo heller ikke... Jo, altså, Godzilla er uhyggeligt. Det ved jeg ikke, om det er. Jeg synes bare, for mig, Halloween, det handler lige så meget om... æstetikken og monstrene og sådan det overnaturlige og sådan, det behøver ikke nødvendigvis være rene horrorspil, hvilket nok også afspejler sig af alle de spil, jeg tager med, fordi der er faktisk ikke det eneste horrorspil iblandt. Det er fordi, du faktisk ikke kan finde ud af horrorspil, eller sådan? Det er fordi, jeg bliver rigtig bange, og jeg tisser ret meget, og det er super ubehageligt at være sammen med ham, når han er sådan der. Helvedes dyrlige buksekøb. Ja, det er faktisk en lille sjov historie. Mathias går aldrig på WC, når han skal tisse. Nej. Det er underligt. Tak for... Nej. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal komme ud af den her. Tak for i dag. Så med igen i morgen til endnu et uhyggeligt spil. Tak. Det kan jeg så virkelig stå.